Opgave 1. Jensen køber en ny dør, som har et rumfang på 33 kubikdecimeter. Døren er lavet af træ og koster 60 kroner per kubikmeter. A. Hvad koster døren? Okay. Så vi ved, at døren den er 33 kubikdecimeter. Og for hver kubikmeter koster hver kubikdecimeter koster 60 kroner. Så det skal vi bare gange sammen. En visualisation af det vil være, hvis vi tog 33 ned og 60 hen. Så vil vi kunne lave en masse små firkanter, dem kan vi tælle op, hvis vi vil. Og det vil så i alt, og hvis vi gjorde det, vil vi så i alt få 1980 kroner. Opgave 1 B. I opgave B skal vi finde ud af, hvor stort rumfanget er i kubikcentimeter. Og for at vide det før vi kan gøre det, skal vi vide, hvor mange kubikcentimeter der er i en kubikdecimeter. Men når man skal få decimeter ned til kubikcentimeter, så skal man gange antallet af kubikdecimeter med 10 3 gange. Så måden vi kan gøre det er for eksempel ved at stille det op sådan her. Sådan her. Og det vil altså give 1000. Og grunden til at man skal gøre det 3 gange, det er fordi at kubikdecimeter, en kubikdecimeter, den har 3 akser, så det er sådan en 3D firkant stort set. Og når du så skal få den ned til centimeter, så i stedet for at hele den her firkant her er 1 kubikdecimeter, så skal du gange hver den her linje, og så skal du gange hver akse med 10. Så det vil sige, du får en kubikcentimeter her, og så en her, og så videre. Så det ender med at gå ret højt op. Okay, nu når vi ved, hvordan man konverterer kubikdecimeter ned til kubikcentimeter, så kan vi bare begynde at regne. Okay, døren var 33 kubikdecimeter. 33 kubikdecimeter. Så det skal ganges med 10 i tredje. Og så det ender så med at give 33.000. kubikcentimeter. Det var så opgave B. Opgave 1 C. Hvor meget vejer døren? Okay, for at finde ud af, hvor meget døren vejer, skal vi bruge volumen i kubikcentimeter, og det ved vi, det er 33.000. Og så skal vi også bruge dørens træs densitet.
Og træets densitet det er 0,7 gram per kubikcentimeter. Så for at regne vægten ud, skal vi gange volumen, hvilket er 33.000 kubikcentimeter, og sammen med densiteten, hvilket er 0,7 gram per kubikcentimeter. Og det giver så 23.100 gram. Og det gør vi så ved at dividere det med 1000. Nej, så det er 23.100 divideret med 1000. Og så skal vi bare rykke kommaet 3 gange til venstre. Så det vil sige, at det skal være her. Nå, ja. Så døren vejer i alt 23,1 kilo. Ja, 1 kilo. Opgave 1. D. Hvis Jensen kan løfte 50 kilo, hvor mange af disse døre kan han så løfte? Så vi ved, at døren vejer 23,1 kilo, og han kan løfte 50. Okay. Så måden vi kan regne det ud på, det er ved at gange, hvor meget han kan løfte, eller 50, med hvor meget døren vejer. Okay. Og det giver så til det giver så det giver så 2 samt en masse kommatal. Fattelig mange kommatal. Ja. Men eftersom Jensen er nok ligeglad sådan helt præcis hvor mange døre han kan løfte, så tager vi og runder tallet ned. Og når vi runder tallet ned, så tager vi egentlig bare og fjerner, så tager vi og fjerner kommatallene. Så og eftersom 1 er lavere end 5, så skal 2 ikke blive højere. Så mange døre han egentlig kan løfte, det er bare 2. Opgave 1. E. Jensen skærer 4,62 kilo af døren af, fordi han vil sætte et vindue i. Hvor stor procentdel af døren fjerner han? Okay. Så han vil skære 4,62 kilo af døren. Og vi ved, at døren vejer i alt 23,1 kilo. Så nu skal vi finde ud af, hvor mange procent 4,62 er af 23,1. Og det gør vi ved at dividere 4,62 kilo med 23,1, og så derefter gange det med 100. Og det giver så 20%. Det var så Torlfs online matematik tutor video.